Goddag, det er Kurt Thusen. Jeg ringer fra borgmesterkontoret. Ja. Vedrørende det arbejde, vi lavede for jer i forbindelse med vejarbejdet på Mejervej. Ja. Vi lavede jo ny belægning i jeres indkørsel. Ja. Og jeg har hørt rygter om, at det var blevet lovet, at det skulle være næsten gratis. Det har jeg... Nej, det skulle være gratis. I har ikke lagt... I har bare omlagt den for, at jeg kunne komme ud og ind. Ja. Jeg har altså lige haft det ene og vende omkring borgmesteren, og han siger, at vi kan ikke klare det. I kan ikke klare det? Nej, altså vi har ikke budget til, at kommunen får jer arbejde væk. Nej. I forvejen, der er hele Mejervej-projektet røget 370.000 over budget. Så vi kommer til at sende jer en regning på det arbejde. Ja, det skal du ikke gøre. Hvad skal du høre her? Det eneste, I har lavet ved min indkørsel, det er, at I har hævet den i forhold til fortovet, så jeg kunne komme til at køre ind og ud. Det har taget mange mandetimer. Jamen, det kan jeg jo ikke gøre ved. I kan da ikke lave en ny fortov, og så spærre min indkørsel af. Jeg tror lige, du skal komme op og se på, hvad det er lavet. Jeg har sandelig set det. Du har set det? Ja. Okay. Og jeg kan forstå, at I siger efter, at vejen var blevet omlagt, og der var kommet lyskryds, at I havde problemer med at komme ind i jeres indkørsel. Det kan jeg slet ikke få øje på. Nej, det kan du ikke få øje på. Nej. Så det. Men I kan da ikke have fortov og cykelsti 20 cm, og så ikke have indkørselen. Så må det være... Og så var der også noget med en stakit, der var blevet hævet. Ja. Det er efter aftale med vejen. Bundgård. Jeg sidder altså med mandetimer for 7.800 kroner. Du skal ikke sende regning til mig på det i hvert fald. Det bliver jeg nødt til at gøre. Det bliver ikke betalt. Det skal jeg lige sige. Så bliver jeg nødt til at sende folkene op og lave det tilbage til, hvordan det var før. Jamen, så kan vi jo ikke komme ud og ind. Sikke noget pjat. Jamen, ved du hvad? Vil du komme hardt nu? Nej, altså jeg har weekend her om et øjeblik. Ja. Altså. Du kan ikke lave det tilbage, fordi så kan jeg sgu da ikke køre ud med en bil. Nu må du da lige tænke dig lidt om. Altså, jeg ved, der over på den anden side af vejen, ja. Der er der en parkeringsplads. Kan du ikke bare parkere der, så? Det kan jeg sgu da ikke. Nu må du holde op. Noget helt andet, det er, at ja. Har du været ved at fjerne nogle sten under din skraldespand? Ja. Det har du ikke lov til at gøre, kære ven. Det har jeg ikke lov til at gøre. Det har noget med arbejdshøjde at gøre for renovationsmedarbejderne. Jamen, den er ikke blevet tænket. Den er samme højde, som indkørselen er nu. Før var den højere. Ja, det skal den også være. Skal den være højere? Ind, ja, de medarbejdere. Jeg sætter mit renovationsstativ ind i indkørselen. Mm. Skal jeg så sætte det op på sten? Ja, det skal du da. Jamen, hvor står det hen? Det står i alle de regler, som du har fået tilsendt. Den sten, ja. Men lad nu bare lige det ligge. Ja, fordi de medarbejdere, som har været op og lave noget arbejde, ja. de har også klaget over, at en hund, en bisk hund, har snæret af dem. Det er ikke vores, fordi vi har en lille kokkerspaniel. Ja. Det er den. Den har gøet meget af, efter en af vores medarbejdere, som har fobi for hunde. Nå. Det er... Han har fået psykiske traumer af det. Så der kommer der noget psykologbistand også på en regning til dig. Det skal du ikke. Du skal ikke... Ved du hvad? Du får en advokat på halsen, hvis du gør det der. Det ligger helt... Vil du være villig til at betale de penge? 7.800 kroner for arbejde? Nej, det vil jeg ikke da. Og 16.000 kroner for psykolog? Nej. I hvert fald ikke. Når aftalen den var, at... Vil du blive glad, hvis jeg fortæller dig, at jeg har talt med din datter, Anja? Om hvad? Om den her telefonjoke, som vi er i gang med. Mit navn er Palle Bo. Ja, det kunne jeg tænke mig til, så. Palle, du er ikke god ved sådan en ældre mand. Nej, jeg er vel. Nej, det er du sgu ikke.